Hej, mit navn er Nadja, og velkommen til den her yoga-video. I dag er der fokus på det thorakale område i kroppen, så det vil sige, det er sådan den øvre del af ryggen og brystet. Der vil være lidt mere fokus på forsiden end bagsiden i den her omgang. Og til dagens video, så skal du bruge en yogapude, men det kan også være, at du har et sammenrullet tæppe. Det kan også være, at du har en anden form for pude, som du kan bruge i stedet for. Det behøver ikke lige præcis at være sådan en her. Så en yogamåtte. Så bare find ned på din måtte på alle fire, så lad hænder og knæ komme i underlad. Lad hænderne være under dine skuldre, spred fingrene. Du må gerne have en fornemmelse af, at du har aktive fingre, så du sådan krammer fingerspidserne ned, griber fat ned i måtten med fingerspidserne. Godt. Og på din næste indånding kan du begynde at sveje. Lad bevægelsen starte fra lænden af. Bevæge sig op igennem rygsøjlen. Du sænker forsiden af kroppen ned, sender hjertet lidt fremad, og så kigger du sådan skråt frem her. Så du finder en lang nakke frem, og ikke bare komprimerer den, men har længde op igennem nakken. Og på din udånding skyder du ryggen højt, og sender blikket nedad, runder i ryggen. Indåndingen svejer med en lang nakke, og udåndingen runder ryggen op. Du fortsætter dit eget tempo et par gange endnu. Og grunden til, at jeg gerne vil have, at du skal have den her lange nakke, det er for, at du ikke forbinder det her dybe svang med kun at være i nakken. Du kan godt føle, at man svejer så meget derudad, men så mærker du det ikke nødvendigvis lige så meget mellem skulderbladene, som er der, hvor jeg godt kunne tænke mig, at du kunne mærke det i dag. Næste gang du har rundet ryggen, så find tilbage til det der for dig er en neutral position i din rygsøjle. Underdræk tæerne ned i din måtte, hvis du ikke allerede har det. Og løft så knæene fri af underlaget. Lad halebenet søge højt op og ræk dine hæle ned bag til mod underlaget. Så du står i den her omvendte V-position, også kaldet et hundestræk. Fortsæt med at gribe ned igennem måtten her med dine fingerspidser. Hvis du har lyst, så kan du lige gå lidt på stedet. Skiftevis buk det ene ben, stræk det andet ud. Bare lige til at få vækket bagsiden lidt her. Haserne. Kom godt op på tæerne. Og find så stilstand her. Prøv at fordele vægten lige mellem hænder og fødder. Tag en sidste indånding her. Og med din udånding kravl hænderne tilbage mod dig selv, så du finder ind i en foroverbøjning bagerst på måtten, hvor du bare får lov til at slippe hele rygsøjlen, nakken, og lad hovedet være tungt. Lad armene være tunge, og de må gerne være lidt dvaskede. Vi må ikke have nogen aktivitet i armene lige nu. Så træk vejret til bagsiden af kroppen. Du må gerne have et buk i knæene, hvis det føles rart for dig. Og hvis det nu er, du kan mærke din nakke lidt her, så prøv om du lige kan sætte nogle små ja-nej-bevægelser ind for hovedet her. Til at løsne. Find stilstand i nakken igen. Og på din næste indånding kan du rulle op igennem rygsøjlen og stable dem oven på hinanden, hvirvel for hvirvel. Bare tag dig din tid til at komme op. Men når du kommer op, så løft skuldrene op mod ørerne, lad håndfladerne pege fremad og sænk skulderbladene ned langs rygsøjlen. Kommer til stående her. Indånding, stræk andre. Gerne sætte blikket mere op. Måske finder du en lille bagoverbøjning, så du løfter hjertet højt. Og udåndingen folder forover hele vejen ned. Indåndingen begynder at kravle frem. Du kommer frem til det, man kalder en høj planke her. Placer hænderne under skuldrene igen.
Lad kønsbenet søge op mod navlen. Skub underlaget godt væk under dig selv her. Rund op imellem skulderbladene, så du ikke står og hænger ned her. Du runder aktivt op. Tag en indånding her. Og på udåndingen sænker hofterne, lad hjertet søge fremad. Og send blikket skråt frem, så du igen har den her lange nakke. Og find tilbage op igen til din høje planke, og videre op med halebenet mod loftet, eller hvad der end er over dig. Måske er det himlen. Og hælene de søger ned mod underlaget igen. På din næste indånding strækker du højre ben op og tilbage. Og lige finder nogle små cirkler med foden her. Den ene vej, den anden vej. Finder stillestand igen. Finder længde ud igennem hælen, så foden er flekset. Indånding her. Og udånding søger at træde frem med højre fod på ydersiden af din højre hånd. Her har du 2 valgmuligheder. Enten så kan du blive her med et løftet venstre knæ. Du må også gerne sænke knæet ned, hvis det er rart for dig. Uanset hvor du er henne, så skal du blive ved med at grounde og skubbe frem med dine hænder ned i underlaget. Indånd til at række højre arm opad og åbne godt over brystkassen. Send blikket efter højre hånd. Og udånd til at sende albuen ned mod underlaget. Det kan godt være, at den ikke når hele vejen ned. Det gør ikke noget. Det er en retning. Vi behøver ikke at ende ved det samme sted i dag. Fortsætter lidt i dit eget tempo. Grounder hånden i underlaget. Træder tilbage til den høje planke. Sender halebenet op endnu en gang. Sparker venstre ben op og tilbage og finder de her cirkler med foden. Hvis den ene vej og så den anden vej. Finder stillestand i foden. Finder længde igennem hælen. Foden er flekset. Indånding. Og udånding træder frem på ydersiden af venstre hånd den her gang. Og igen muligheden for at sænke højre knæ ned. Eller holde det løftet. Du bestemmer. Indånding rækker venstre arm op. Åbner godt over brystkassen. En fornemmelse af, at du samler skulderbladene bagpå. Udånding sænker albuen ned. Og du fortsætter i dit eget tempo. Og næste gang du har rakt venstre arm op, så grounder du hånden tilbage i underlaget. Træder tilbage til din højre planke. Skubber underlaget væk under dig selv. Indånding. Og udånding sænker knæene. Finder ned på alle 4. Så underdrejer du dit venstre ben ud mod venstre side. Så dit underben det sådan lige twister på tværs af måtten her. Grounder godt ned igennem din venstre hånd. Grounder så højre fod parallelt med bagenden af måtten. Strækker højre ben ud. Rækker højre arm op. Og kigger op efter. Godt. Så er du på siden her. Lige giv plads til at række højre arm op langs øret. Find længde hele vejen fra ydersiden af højre fod op igennem hele højre side af kroppen. Husk at trække vejret. Begynd så at pege tåspidserne på højre fod ned mod bagenden af måtten. Buk i højre knæ og løft overkroppen op. Og her er det vigtigt, at du ikke skyder bagdelen bagud, men søger at trække halebenet op mod navlen, så at du ikke svejer i lænden. Du kan også sige, at du sender halebenet lige ned bag dig selv. Det er også helt okay. Godt. Send så hænderne bag hovedet. Du kan flette fingrene, hvis det føles rart for dig. Og løft op igennem brystkassen. På din næste indånding, så sænker du højre albue mod højre knæ. Ikke trække venstre albue ned foran dig selv. Bliv ved med at lade den søge bagud. Og kom op igen på udånding. Du
Tag 4 mere. Sådan der. Godt. Sender venstre hånd i underlaget, rækker højre hånd op. Lad højre tåspidser pege lige frem igen mod højre side. Og stræk højre arm op langs øret en gang til. Find længde gennem højre side af kroppen. Indånd længde og plads. Og på det næste udånding, så grounder du højre hånd i underlaget, finder tilbage ind på alle 4. Skal over på den modsatte side, så den her gang kommer jeg lige til at vende ryggen lidt til dig. Men du drejer højre underben ud mod højre side. Grounder venstre fod parallelt med bagenden af måtten. Rækker venstre hånd op. Kig op ind. Sørg for, at også ydersiden af venstre fod er grounded. Ræk venstre arm op langs øret. Find længde igennem hele venstre side af kroppen. Træk vejret her. Godt, begynd så at pege venstre fods tåspidser ud mod bagenden af måtten. Og find op med overkroppen her til stående. Og igen den her fornemmelse af, at kønsbenet søger op mod navlen, halebenet søger nedad, så du ikke svejer i lænden. Placer så hænderne ved dit baghoved. Træk albuerne godt tilbage til hver side. Og på indåndingen søg ned med venstre albue mod knæet. Og på udåndingen søg op igen. Fire mere. Smukt. Sender højre hånd i underlaget igen. Venstre fod parallelt med bagenden. Lige rækker venstre arm op langs øret. Finder længde igen. Trækker vejret her. Grounder så. Venstre hånd i underlaget kommer tilbage ind til alle 4. Underdrejer tæerne. Så du peger ned i underlaget. Løfter dig selv fri her. Løfter halebenet højt op. Rækker hælene godt ned mod underlaget bag til. Og det er altså ikke sikkert, at de kommer i underlaget. Og det er undskyld mit sprog også skide lige meget. Det er bare en retning, vi søger i. Vi behøver ikke at nå derhen i dag. Det gør ikke noget. Træk vejret her og fordel vægten lige lidt mellem hænder og fødder. Og på din næste udånding kravler du hænderne tilbage mod dig selv, så du finder ind til den her foroverbøjning igen, stående bagerst på måtten, og bare lige giver plads til at slippe det hele. Nogle gange kan det være rart at tage en dyb indånding, lige løfte halvvejs op. Og sukke og bare folde forover. Så slip. På din næste indånding stabler du endnu en gang hvirvel oven på hvirvel, som kan rulle op igennem rygsøjlen. Skuldrene løfte sig op mod ørerne, pege håndfladerne fremad og sænk skulderbladene ned langs rygsøjlen. Du må gerne stille dig en lille smule bredere end hoftebreddes afstand, måske ud til måttekanten. Tæerne må gerne pege en lille smule ind mod hinanden. Send armene op. Send blikket med, indånding. Og udånding, send hænderne bag dig selv. Flet dine fingre. Og prøv så aktivt at samle skulderbladene bagpå. Skuldrene søger tilbage her. Du strækker armene bagud og folder forover for hoften. Når du kommer ned her, så er der mange af os, der bare sådan, at tyngdekraften gør det hele, og bare at de der skuldre dropper fuldstændig sammen. Men jeg kunne godt tænke mig, at du aktivt rækker hænderne opad. Hvad end der er over dig, ræk dem mod det himmel eller loft, hvad end det er. Du mærker, at du måske også på den måde bedre kan have en fornemmelse af, at du kan samle skulderbladene her. Træk vejret her. Bliv ved med at være aktiv fra skuldrene, armene, hænderne i række opad.
på din næste udånding, så slipper du hænderne. Slip dig selv fri af det her stræk. Kravl frem igen. Kom ned på alle 4. Og nu må du gerne bare lade vristen komme i underlaget. Du behøver ikke have tæerne underdrejet. Det er ikke så vigtigt til det, vi skal lige nu. Du kravler armene lidt fremad her. Så vi kan sænke overkroppen, hjertet tættere på underlaget. Fortsæt med at have strakt venstre arm. Ground så højre albue ned. Og vend højre underarm parallelt med den korte side af munden. Sænk panden ned. Lad halebenet søge opad bagtil. Prøv at se, om du kan slippe omkring brystet. Og det kan være, at du fornemmer, at du skal dybere ned. Eller måske skal du blot blive her, det er også okay. Hvis du skal dybere ned, så kravl dig selv lidt længere frem. Det kan også være, at du kommer ned på din hage og kigger fremad. Træk vejret uanset hvor du er henne i den her stilling. Det kan godt føles intenst. Og her er kunsten så at prøve at trække vejret roligt igennem intensiteten af det her stræk. Så kan du bedre slappe af i det, og jo mere du kan slappe af, jo mere kan du give efter. Og vi skal søge at skifte stilling her med armene. Så du vender venstre underarm parallelt med den korte ende af munden og strækker højre arm. Du må gerne have en fornemmelse af, at du presser fra, stemmer fra, kan man måske bedre sige, igennem højre hånd. Træk vejret her. Lad dit åndedræt være roligt og regelmæssigt. Tæller den sidste indånding her. Og så frigiv dig selv for det her stræk igen, så du kommer op alle 4. Lige kommer tilbage og sidder over din hæle. Nu kommer jeg lige til at vende mig om, så jeg lige kan vise dig lidt bedre. Men det jeg godt kunne tænke mig for dig nu, det er, at du ligesom da vi stod op før, samler hænderne bag dig selv, fletter fingrene aktivt, prøver at lade skulderbladene søge mod hinanden. Lige stræk armene lidt tilbage her, find en lang nakke, så toppen af hovedet søger op. Og placer så dine flettede fingre her i højre side, lige under ribbenene, og lad højre albue pege tilbage i lokalet. Og have en fornemmelse af, at du holder højre skulder nede. Sænk så højre øre over mod højre skulder. Du kan blive her. Det kan også være, at du lige søger næsen lidt skråt op her. Så skal du gerne kunne mærke et dejligt stræk fra hagen og ned over klavikula, dit kraveben. Og bare træk vejret igen roligt og regelmæssigt. Det er det vigtigste. Giv plads til den sidste dybe indånding her. Og udånd til at skifte til den anden side. Lige stræk armene tilbage. Placer sig under ribbenene. Venstre side af kroppen. Lad albuen pege tilbage i lokalet. Sænk skulderen og sænk venstre øre ned over venstre skulder. Og igen, så kan det være, at du lige skal sende næsetippen lidt op af her. Træk vejret roligt og regelmæssigt. Giv plads til den sidste dyb indånding her. Og slip igen.
så din pude og placer bagerst på din måtte. Kom ned og sidde, så du sidder helt op til puden. Til at starte med her, enten så kan du have bukket knæ her, så du peger opad. Lad tæerne søge lidt ind mod hinanden. På den måde så kommer der lidt mere plads omkring lænden. Og læn dig så tilbage ned over din pude. Lad armene falde ned til hver side med håndryggen i underlaget. Kommer ned og ligge her. Lad knæene hvile ind mod hinanden. Du kan lukke dine øjne i. Og begynd så at samle dine fodsåler. Og lad knæene søge ned til hver side. Og det er ikke fordi, at hælene behøver at være super tæt på dit bækken. Der må gerne være masser af plads. Du kan blive her, så længe du har lyst til. Og når du er her, så prøv simpelthen at trække vejret, sådan at du forsøger at bevæge området omkring dine ribben. Lad det udvide sig. Træk sig sammen igen. Hvis det er svært at fornemme, så placer hænderne her. Lige på ribbenene, lige under brystet. Det er måske bedre at mærke det. Men det breder sig på din indånding. Og trækker sig lidt sammen på udåndingen. Og hvis det er nyt for dig at have fokus på at bevæge det her område, når du trækker vejret, så er det ikke sikkert, at det føles så mobilt, at det føles så bevægeligt. Men det skal nok komme. Grounde hænderne ned igen. Håndryggen i underlaget. Når du har lyst til at komme videre med, hvad du end skal i dag, så gør du bare det. Jeg vil ikke diktere, hvor længe du skal ligge her. Det er op til dig. Men det var, hvad jeg havde til dig. Den her lille, sådan, hvad kan man sige, måske meget hjerteåbnende yogasekvens i dag. Jeg håber, det var rart for dig at være med. Tak fordi du var med.